så de tager sig med atmosfærisk luft alene. Der er ikke noget med trykladning eller noget, og det er altså et problem. I flere sammenhæng. Gennem 20 uger på lang tid.
Jeg ved ikke, hvor de krummer, de er kommet fra. Hvad har de? Fordi
Det var ondt. Det er noget, vist noget. Det er vist noget Citroën-kop. Det er Citroën. Er det kun Citroën? Prøv, hvad så du lige ved? Så må lige dækken op. Så bliver dækkene blødere. Det ser rigtig ondt. Eller orange eller hvide. Det er sådan en sikkerhedssavn. Det er bare noget, vi siger, William, der er ikke sted i jorden. Man må ikke gå derind. Det her, det er sådan en sikkerhedsafstand. Og så når man kommer ind, så er der en lille bakke op herfra, og en lille bakke op herfra. Hvis du var en ting... Hvis vi kører direkte herind, så kører de ind i bakken, i stedet for at køre direkte ind i os. Hvis du var en ting, hvad skulle du så være herinde? Jeg vil være en bil. Jeg ved. Det er godt, du kører galt. Kører galt. Nej. Ej, de ligger tæt. Oh, bange, de kørte ind i hinanden, så du det? Ja. Så du, de kørte ind i hinanden? Nej. Nej. Det gjorde jeg. Jeg tror, jeg har det. Jeg tror, jeg har det på filmen, der kan du se det bagefter. Jeg kan ikke se det endnu. Jeg kan ikke være optaget. Ja, ikke nu. Har du sat den på pause? Nej. Der er da ikke noget at filme lige nu.